fordøjelsessystemet med hensyn til munden. Tænderne findeler maden, så den lettere kan passere videre ned i fordøjelsessystemet. Mens maden tykkes, blandes den med spyt, der indeholder enzymer, som sørger for den første nedbrydning af føden til mindre bestanddele. Syngningsprocessen sørger for at føre føden ned i spiserøret. Med hensyn til spiserøret. Føden føres videre til mavesækken gennem spiserøret ved hjælp af bølgeformede muskelbevægelser, det vi kalder peristaltik. De bølgeformede bevægelser fortsætter gennem hele maven og tarmsystemet. Med hensyn til mavemunden. I bughulen har spiserøret kontakt med mavemunden, som er lukkemusklen mellem spiserør og mavesæk. Med hensyn til mavesækken. Føden blandes og æltes i mavesækken, og den tilsættes saltsyre og enzymet pepsin, som er medvirkende til nedbrydning af proteiner. Med hensyn til maveporten. Fra mavesækken sendes føden videre gennem maveporten, som er lukkemusklen mellem mavesæk og tolvfingertarm. Med hensyn til tolvfingertarmen. Tolvfingertarmen er den første del af tyndtarmen. Her udmunder kanalerne fra leveren via galleblæren og fra bugspytkirtlen. Med hensyn til leveren. Leveren har blandt andet til opgave at danne og opbevare proteiner og antistoffer, vitaminer, mineraler og sukkerstoffer, samt virke som rensemekanisme og udskille affaldsstoffer, som f.eks. medicinrester og brugte hormoner. I leveren dannes desuden gallen, som løber ned i galleblæren, hvor den opbevares, indtil der er brug for den, og sender den videre ud i tolvfingertarmen. Med hensyn til galleblæren. Når tolvfingertarmen påvirkes af føde, dannes et hormon i tarmens slimhinde. Ved stimulation af dette hormon tømmer galleblæren sig. Hormonudskillelsen er særlig stor efter et fedtrigt måltid mad, der således kan fremkalde et gallestensanfald. Galleblæren stimuleres desuden af impulser fra det parasympatiske nervesystem, der danner grene ud til hele fordøjelsessystemet og dets kirtler. Med hensyn til bugspytkirtlen. Bugspytten dannes i bugspytkirtlen, hvorfra det sendes ud i tolvfingertarmen, hvor det medvirker til fødens nedbrydning. Med hensyn til tyndtarmen. Tyndtarmen opsuger næringsstoffer fra tarmindholdet og transporterer disse stoffer via blodet i portoversystemet til leveren. Hvis der ikke opsuges næringsstoffer i tyndtarmen, er det lige meget, hvor godt og sundt der spises. I den nedre del af tyndtarmen findes bakterier, som er nødvendige, hvis noget af tyktarmens indhold slipper tilbage igennem ileocøkalklappen. Ileocøkalklappen udtømmer tarmindholdet fra tyndtarmen til tyktarmen i passende portioner og skal forhindre tilbageløb. Klappen fungerer dermed som tyndtarmens lukkemuskel. Med hensyn til tyktarmen. Tyktarmen, der er den sidste del af fordøjelseskanalen, har til opgave at tilbagesuge vand og salte fra den nedbrudte føde. I tyktarmen findes desuden en del bakterier, der er med til at nedbryde føderesterne, som til slut føres gennem de forskellige afsnit af tyktarmen til endetarmen. Her presser de endetarmens væg udad, hvorved der opstår en afføringsrefleks, og føderesterne udstødes gennem anus, endetarmsåbningens lukkemuskel. Med hensyn til milten og Olsens punkt. Olsens punkt er et punkt, der ligger ca. 10 cm oppe i endetarmen. Før i tiden masserede man direkte på punktet oppe i tarmen, og det havde en beroligende effekt. Olsens punkt er opkaldt efter en dansk læge, John Olsen. Milten og Olsens punkt hører anatomisk set ikke ind under fordøjelsessystemet, men har en god effekt i behandling af fordøjelsessystemet. Fordøjelsessystemet holistisk set. I fordøjelsen skilles det rene fra det urene. Næringsstofferne sorteres fra affaldsstofferne. Hvis en person har svært ved at skille affaldsstofferne fra i den ydre verden, vil det også typisk manifestere sig i den indre fordøjelse. Dette kan give fordøjelseproblemer, som f.eks. forstoppelse i tarmene. Personen med fordøjelseproblemer kan have svært ved at fordøje livet. I leveren ophobes gammel vrede og galde. Hvis vreden ikke udleves, kan det give blokeringer i kroppen og dermed hæmme nedbrydningen af fedtstoffer. Personer med leverproblemer har ofte knyttede hænder, så de er parat til kamp. Ileocøkalklappen er kroppens mest slimløsende og slimregulerende punkt, og den kontrollerer slimdannelsen overalt i kroppen. Udover det virker punktet på træg, fordøjelse og forstyrrelser i tarmene generelt. Punktet hjælper også ofte på hovedpine og utilpashed. Bugspytkirtlen bærer livets sødme i form af blodsukkeret. Hvis der ikke fås den omsorg i livet, der er behov for eller forventning om, så kan det give lyst til at forsøde udefra, det vil sige bruge stimulanser. Nogle begynder at drikke, spise slik eller leve af kaffe og kage. Milten styrer peristaltikken i tarmene. Ved akutte og kroniske betændelser og ved allergier vil milten ofte føles øm, når der behandles på dens zonerefleks. Tyktarms- og endetarmsproblemer kan ofte skyldes problemer med at slippe gammel skidt. Ofte er det de samme personer eller mennesker, der ikke kan skille sig af med noget i den ydre verden. Alt skal være som før. Intet må fjernes eller flyttes. Tryghed og kontrol er væsentlige nøgleord for dem. Olsens punkt kan bruges til psykisk og fysisk afspænding i zoneterapibehandlingen. Det bruges ved overknuder, kredsløbslidelser i benene, og det tager spændinger i det lille bækken, som til fordøjelse, reproduktionsorganer med videre.